Jeg er benuddannet her på salonen i Knebel. Den generelle uddannelse, jeg har taget, det er sådan den, der hedder 4 år, hvor at vi på det tidspunkt, at det er så ved at være 20 år siden, der havde jeg EFG, og så bagefter så havde jeg 4 års uddannelse bagefter, hvor jeg var på skole og praktik. Er der flere veje til at blive uddannet? Nej, det er det faktisk ikke. På det tidspunkt var der ikke, og det er der heller ikke nu, så det kan man sige, man kan godt komme ind og betale en uddannelse selv, betale et vist beløb, og så få 1 års uddannelse nu, men sådan var det ikke dengang, jeg blev uddannet. Hvad går de der arbejde generelt ud på? Jamen, det går jo ud på, at kunder, der kommer ind hver dag, vi servicerer med nye frisyrer, permanent farve og i alle alder. Som helt små og til ældre. Altså, vi er jo på landet, og kunderne skal jo betale ekstra, hvis det er sådan, at jeg skal have mere løn. Så jeg skal nok et andet sted hen, hvis det er. Jamen, altså, vi er jo igen, vi bruger jo kemikalier til hårfarve til permanent. Så selvfølgelig er det kan være farligt, og folk får også eksem, men det kan bare være vand. Så det kan være mange ting. Selvfølgelig er det farligt på den måde, men vi falder jo ikke ned for et højt tår. Hvad er så de typiske arbejdsskader? Jamen det er, at man får eksem, og at man får mioser i ryggen, man kan få gigt. Det er mange gange det typiske. Også hvis man har arbejdet igennem mange år, som jeg har, som uheldigvis jeg selv er blevet udsat for, at jeg simpelthen er nødt til at snart holde, på grund af, at jeg har store skader i mine skulder. Lige nu arbejder jeg så 24 timer, og kan ikke helst ikke arbejde mere end lige nu, men ellers så arbejder man. Altså, jeg kan ikke arbejde mere, så sådan er det lige nu. Sådan lidt i din fremtid, har du andre drømme end at være frisør? Ja, det kan jeg jo så benytte til nu, eftersom at der er blevet sat en stopper for, at mine skulder måske ikke kan mere, så ja, så bliver jeg nødt til at tænke i andre baner. Det er jo ikke det, jeg havde regnet med i hvert fald, da jeg startede. Hvis man elsker det, så er det altså lige meget, man har børn, uanset hvad arbejde man laver. Så det kan man sagtens have samtidig. De synes jo, det er dejligt. Så har de en mor, der er kreativ. Og kan klippe dem. Så der er ikke noget. Jamen, stort set, der bruger vi jo 3-4 sakse og en kniv. Vi har den almindelige kniv, eller saks, som vi klipper de lige stykker med. Og kan selvfølgelig choppe ned og sådan noget, men det er den, der klipper lige over. Så har vi en saks, som man kan tynde et hår med, man kan også formulere et hår med. Hvor der er 2 slags, der er en skulptersaks og en effilersaks, som tynder et hår. Og så har vi en kniv, som man også kan slice ned i håret. Og et tykt hår vil være det super godt at lave nogle tål med. Det er det, vi bruger. Så bruger vi selvfølgelig kammen til at forsere håret op med og pyntørre. Og en børst og rundbørst til at gøre det definitive med, når vi er færdige. Jamen, de forskellige sakser bruger man jo alt efter, hvordan håret er. Et krøllet hår vil jeg ikke stå og bruge en kniv i, fordi det flosser op. Så altså, det er meget forskelligt. Men vi bruger jo hypisk vores almindelige saks. Den saks, som er vores hovedpart af den saks, vi bruger mest. Og så har vi jo de andre ting, det er nogle finissakser, som hvis man skal tynde ud, hvis man skal lave et eller andet sjov med håret bagefter. Og det er jo et spørgsmål om, hvordan man er som frisør. Hvordan man gør det.